Velkommen til Store Nørd. Og i dag vil Andreas Sørensen og Carsten Sørensen lave et farligt forsøg. Forsøget starter herover ved en gummistøvle. I kan se under gummistøvlen er der en snor. Hvis vi følger snoren op her, går den videre op til en maskine. På maskinen kører den rundt om den her jernstang. Videre ned til skruestikken, hvor i der sidder en rørholder. Rundt om rørholderen, op til skruetvingen, rundt om skruetvingen, videre over, ifølge snoren. Her står en hammer, som fedder fast på en aksel hernede. Og over på træpladen herovre kan I se, at der ligger en sprængladning. Nu vil Andreas måle op. Vent lidt, vi skal lige se, at du måler op igen. Du måler op, ser om kosten den passer på gummistøvlen. Det gør den. Han vil lade kosten falde om lidt. Og når den falder, vil hammeren også falde, og der vil ske en eksplosion. Jeg tæller ned fra 3, og så falder kosten. 3, 2, 1, nu der sprænges. Yes! Og tillykke med et vellykket forsøg, Andreas.